Hallo så folkens, og velkommen til Mr. Forsings YouTube-kanal. Det er mig, som der er der, Mr. Forsing, og vi skal videre i det her head-to-head seasons. Det går jo ikke så godt, så en sejr, det vil godt nok til at lune. Jeg sidder også og spiller lidt off-camera på den her head-to-head seasons, og det er ligesom for at, lige at øve mig lidt mod andre spillere. Så det er super. Og jeg er kommet op på 3 point, så det er nice. Og for at undgå en nedrykning, der skal jeg altså op på 6 point. Så det er ved at være sidste kald, må man sige. Så vi skal sgu til at have nogle sejre. Det skal vi sgu. Så velkommen til. Velkommen til, folkens, og jeg er Arsenal. Det bliver satme sjov, og vi skal møde AC Milan. Wow, det bliver sjov. Ham der, han skal bare stoppes. Han skal skades. Åh nej, det må man ikke. Så. Ej! Det var ellers rimelig godt. Nå, vi prøver igen. Ej, det må ikke ske det der. Åh, satan da. Det må du ikke gøre igen da. Hold da helt op. Så er det satme afsted. Ah, det er med. Kæft, var det dårligt det der. Hvad skete der der? Nå, indkast, okay. Sådan prække 2 der. Øj, ja da! Sådan der! Det var sgu et halvgodt mål. Det var det sgu. Hold da kæft. Så er vi ligesom i gang. Og vi trykker videre. Ej, hvad dommer? Han filmer. For helvede, han er skuespiller. Ah, det var ikke så godt. Lige har alle med her. Oj, det var måske lidt for meget. Lidt for meget, men ja, det var da. Det var da et overskud, må man sige. Det er et godt spil. Ah, så er der offside, det havde jeg sgu ikke lige set. Ej. Jo, lad os prøve at se. Ah, det var ikke ret meget. Det var ikke ret meget. Nå, lad os se om vi kan fortsætte det gode pres her. Det kører faktisk rimelig godt, Arsenal her. Ej, hvad laver jeg? Nå, du er ikke. Jo, du gør sgu så. Ej, snydt for en 20'er. Jeps, det er vores. Sådan. Og vi må hellere bare banke den deroppe af. Presse. Ej. Det er godt presset. Ej, så får de den igen, mand. Ej. Hvorfor vil den derovre? Det forstår jeg ikke. Nå. Ja, ud med ham. Ah, kom nu, dommer. Du tør ikke. Altså, ikke for at lokke, men du tør ikke at smide rygkort. Ja. Kom nu.
Det var altså ikke meningen, det der. Sådan der. Det er satme godt spil, det er. Ej, det er synd. Boom! Ej, det kunne være fedt, hvis der lige kom saksespark ind der. Boom! Nå. Det er eddermame. Altså, det er godt nok mange chancer, jeg ikke får scoret på. Er der offside eller? Ja, åh, pis. Ej, den er vist god nok. Ja, den er fandme stor. Mig, der er for langsom. Ah, det var skidt, det der. Og den der. Væk med den. Øj, det havde med godt snuppet. Kæft, et skud på mål. Bum. Satan. Nå, nu er vi godt nok under pres, må man sige. Og den der. Så bare opad med den. Bum. Øj, der stoppede vi. Så holdt vi sgu. Og den der. Så et bedt indkast der. Ej. Hold op med at presse sådan for satan. Øj. Men Percy, kom igen. Au! Ikke straffe. Jeg kan ikke finde ud af straffe. Åh, pju. Det er sagt med godt taklet. Er du der ved mig? Ej, hvorfor ikke den der bold med mig? Ej. Ej, det var eddermame dårligt. Ej, dommer, hvad snakker du om? Ej, der er ingenting. Der er bare et lille skulderskub. Og den der. Au! Yes, 1-0 ved halvleg. Det bliver spændende at se, om jeg kan holde den, eller måske forøge den. Jeg ved ikke, om jeg skal lave nogle udskiftninger her i halvlegen. Det tror jeg heller, jeg må. Lige se, hvad vi har at gøre med, hvad er fald. Vi har da en midtbane her. Skal vi lige prøve at sætte ham her? Sådan der. Sitski og... Ja, vi tror bare, vi gør sådan. Det er godt nok. Resume match. Og så prøver vi at se, om det kan give lidt. Løb for satan.
Det er et godt spil, der. Åh! Hvad? Ah, det er synd, det der. Og det sat mig ned med ham. Og der. Ah, det var altså ikke meningen. Sådan der. Udmærket. Au. Ja, det gjorde sgu da ondt. Hold da kæft. Øj, satan da, et skud han har. Det satme ikke for sjov der. Okay, nu må vi se om vi kan... Hov, der har jeg glemt at sætte... Hvad? Hvad? Åh, hvor satme godt nok, det var til mig der. Og der var side pew her. Sådan noget møg. Jeg kan godt lade være med at lag. Fandme, det er faktisk lidt umuligt at tackle på den her måde her, så. Oh, kæft, det er godt spillet. Også godt driblet, må man se. Ah, det var altså et lorte aflevering, det der. Det var sgu ikke lige mening, men nej. At ligesom om de er kommet, de kommer okay tilbage, var den til AC Milan her. Hvor satan er godt ind. Og der. Godt spillet. Ej, nu må jeg snart lære, at jeg ikke skal holde den inde så længe. Kræft helvede. Ej, hvad snakker du om? Er der ingenting? Det var bare et lille skulderskub, da. Ej, hvad? Han tager sgu da benene på mig, mand. Nu må jeg snart lære, at jeg skal... Ja, det kan du ikke bruge til noget, Van Piercy. Det er jeg fuldstændig enig i. Here we go. Pres for satan. Og så skal vi bare have den bold, og det skal bare være nu. Ej, det der, det må så bare ikke ske. Altså, snak sammen. Vi snakker vel samme sprog. Sat med godt komme igennem der. Hold da kæft.
Men det er sgu langt fra over endnu. Puha. Det var eddermame close, det der. Ja, nu scorer de. Sådan der. Ro på, ro på, ro på. Ej, den løb jo for 40 minutter siden, Molde. Nu kræfter med mig i gang. Nej, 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 hvor uheldig kan man fucking være, mand. Come on. Ej, det er altså godt kommet tilbage, det der. Hvad? Og der var offside, eller hvad? Nå, okay. Løb for satan. Kunne ikke lige hoppe over. Kæft, det kunne være sjov. Yes! Endelig en sejr! 3 point! Og så skulle vi gerne være mantid sikret, at vi ikke rykker ned. Og man of the match, det var ikke... Jo, det var min målmand. 8-4, ja. Lad os lige kigge på statistikkerne for en gang skyld. Exit. Arsenal 1, Milan 0. Jeps, og som vi kan se her, så... ved 6 point her, det vil sige, at vi ned, eller undgår nedrykning. Så det er nice, så vi er faktisk sikret i 9. division. Det er sgu okay. Det er sgu okay. Og vi har 5 kampe endnu. Så det bliver satme spændende. Det kunne da være nice at rykke videre, eller rykke op videre i hvert fald. Så det er bare nice. Men folkens, tusind tak fordi I så med, og indtil næste gang. Hej!